med bussen. Og du skal bussen er her. Ja. Ja, så kommer jeg af bussen. Ja, og husk mikrokortet. Så mødes vi sammen med alle de andre. Hvor er alle de andre henne? Går du lige over og mødes med hende? Jeg kom. Ja, skal du med herover? Ja. Have lidt morgenkaffe, altså i 3 kvarter. Okay, ja. Med det. Så kommer man i... Biografen. Du går... Det er et eller andet, der sker der. Ja. Det ser lidt underholdning. Lille, du kan også holde til det. Du skal med i biografen. Det er en god dag. Du har masser af energi tilbage her. Ja, det er nemlig. Du har glemt Lille over i restauranten. Hun er ikke fuldt med. Nej, du skal følge med. Ja. Du skal med i biografen. Ja, skal du med i biografen? Ja, det kommer an på, hvor meget spektakel. Jeg tror, det er et stykke med Gud og Gokke eller sådan noget. Ja. Men vi går ikke hen og handler endnu, for det gør man først lige, når man skal til at hjem af. Ikke? Nu skal vi tilbage, når vi har været i biografen, så skal vi tilbage. Skal vi tage kop kaffe måske? Ja, det har vi lige fået. Vi skal jo have noget mad. Simpelthen. Ja. Og måske en lille øl til eller sådan noget. En lille en til næsten. Ja, når vi så har fået det, så der går en times tid med det. Ja. Så går vi herhen, så går vi herhen og kigger på varerne. Foreløbig så ser man kun. Men oser lidt, ja. Og Lille, hun glemmer igen at gå med. Så her husker vi også lige. Så. De vil lave alt det på en dag. Ja. Ja, for vi har hele dagen jo sager og kartofler, alt det tunge. Ja, og mange flasker. Ja, det kan altså vandflasker. Vandflasker. Og det kan allerhøjst blive til en liter mælk. Ja, for så er det for tungt. Nej, vi køber Og så vi får jeg rigtig meget, for vi skal jo køres hjem. Og så bærer han varerne ud. Ham her, den unge, søde medhjælper, han bærer jeres varer ud til bussen. Ja, det er rigtig pænt af ham, ja. Så går vi så ud til bussen. Og der er klokken så blevet sådan hen ad 5:30, 5:30, ikke? Ja, de lukker. Lille, hun er altså træt nu. Ja. Hun hænger lige lidt her. Det har været en hård dag. Men så kommer vi ind, og så sætter vi os ned. Ja, så sætter vi os ned i bussen, og så kører vi ind til vandet. Nu falder man i søvn. Ja.